Har du fundet ud af, hvor vi er henne? Ja, der er noget med Don Cair her, side 234. Ja, ja, hvor den vigtigste smugler? Den vigtigste smugler? Arrematado. Nå, men han er her også. Han er der også. Side, okay, side, okay. Ja. Glæder du dig til at debutere på Opera Hedeland? Ja, ja, det ja, glæder mig virkelig meget til at endelig have en rolle på Hedeland. Ja, ja. Det er sjovt. Ja, nå. Stor glæde. Kan vi vide, hvornår Louise, vores dejlige pianist, kommer? Ja, jeg ved ikke lige. Hej. Hej. For. Hej. Her er din nåde. Okay, tak. Fra toppen.